Jeg har en søn med ADHD og søvnbesvær, og jeg har fundet den her idé på TikTok, og det fungerede så godt for mig og min søn, så jeg ville dele den i sådan en ADHD Facebook-gruppe for viden og udvikling. Så blev jeg blæst bagover en hel masse beskeder, og en hel masse, der var nysgerrig på, hvad det var for noget, om jeg kunne forklare noget mere. Så det jeg vil gøre, det er, at jeg laver nogle videoer, hvor jeg forklarer det i detaljer, hvordan vi gør herhjemme, og I kan tage det med jer, I kan dele det, I kan udvikle på det. Prøv at se, om det kan hjælpe jer, eller nogen I kender. Jeg tænker, at hvis der er så mange, der er nysgerrige, så er der noget at hente. Så det håber jeg, at jeg kan få forklaret, og jeg håber, at andre kan bruge det. Så ja, det prøver jeg at få lavet. Jeg prøver at få lavet nogle videoer, hvor jeg prøver at forklare, hvor det er kommet fra, og hvordan man gør.